はい。Nintendo Switch er en underlig konsol. Fremragende, men underlig. Fordi den lander et sted mellem de større, stationære konsoller og de små håndholdte, rummer dens bibliotek af spil alt lige fra de store, episke titler som Zelda til de spandevis af små, let forglemmelige spil, du ville forvente at finde på din telefon. Switchen rummer derfor spil, du før ville have fundet på din PS Vita, hvis du altså ejede sådan en, for helt ærligt, hvem ejede nogensinde en PS Vita? Hvis du gjorde, så kan det til gengæld være, at du før har stødt på The Caligula Effect, et japansk rollespil om ængstlige teenager i virtual reality. The Caligula Effect er i år blevet genudgivet med undertitlen Overdose til blandt andet Switch. Så lad os tage et kig på det og se, om det gemmer på en fantastisk oplevelse. Abunai tokoro datta na. Ore wa Sadake Shogo. Mira wakaru daro ga. Det er hurtigt let at se, hvor Caligula Effect henter sin stil fra. Det her er i den grad en Persona-klon. Lavede teenager i en hyperstiliseret high school setting, som gennem deres dybe, undertrykte følelser låser op for fantastiske evner. Der hvor Caligula Effect så alligevel adskiller sig en smule, er i udførelsen af sit koncept. Hvor personas alternative verdener og skjulte evner gemt bag samfundets begrænsende rammer sættes i kontrast til virkelighedens bedrøvende trummerum, går Caligula Effect fra første sekund all in på sin virtual reality-verden, uden kontekst eller kontrast. Du er en udefineret person, fanget i en virtuel teenager, fanget i et evigt high school loop, fanget i en verden skabt af en virtuel sangerinde a la Hatsune Miku. Spillet foregår dybt i det her absurde scenarie, og taler om det i lange dialogsekvenser, som om virtuelle mareridsfængsler og kunstig intelligens med ægte bevidsthed og gudelignende evner var det mest naturlige i hele verden. Selvom Caligula Effects koncept faktisk til tider er lidt interessant, så er det så håbløst klodset og overfladisk fortalt, at man oftere sidder og ruller med øjnene eller skipper dialog, end man føler sig grebet af det. Intet sted er det mere tydeligt end i spillets gigantiske net af navngivende NPC'er, som du alle kan blive venner med og sms'e med på din virtuelle telefon. Det lyder på papiret lidt sjovt, men det foregår vitterligt ved, at du trykker på en person, der så siger, jeg har problemer i skolen, hvad skal jeg gøre? Hvorefter spillet fader til sort og tilbage igen til samme person, der så siger, haha, ja, du har ret, det må jeg prøve. Når du så meningsløst og uden indsats har klikket på den her stakkels teenager et par gange, kan du nu sms'e med dem og sende dem så gode beskeder som er du bekendt med Aspars? Nævn en butik, du ofte besøger. Eller hvad er dit yndlingsrum? Eller min personlige favorit at bare spamme dem med creepy beskeder, hvor jeg hele tiden spørger, hvor de er lige nu. Hvis udvikleren prøvede at fange essensen af teenagers sms'en, så fejlede de gevaldigt. Men hvis de i stedet prøvede at fange essensen af to rudimentære AI'er, der prøver at snakke sammen, så har de ramt sømmet lige på dets forvirrende og lidt uhyggelige virtuelle hoved. Kan man komme ud over den klodsede historie og de sære sms'er, så har Caligula Effect i midlertid også et kampsystem. Dog ikke et af de der gode, sjove kampsystemer, som andre japanske rollespil har, men i stedet et sært og unødigt kompliceret et, for selvfølgelig skulle kamp da heller ikke være normalt i det her spil. I Caligula Effect vælger du en række handlinger i træk og justerer timingen imellem dem på en tidslinje for at finde det perfekte handlingsmønster. Både du og fjenderne handler nemlig samtidig, så du sidder hele tiden og tweaker den her tidslinje og ser det potentielle scenarie udfolde sig, indtil du har skabt det optimale outcome. Og så ser du det hele igen, mens det rent faktisk sker. Det er ganske enkelt, langsommeligt og ikke spor sjovt. Alle kampe tager enten unødigt lang tid, eller degenererer til, at du bare forsøger at skippe igennem så hurtigt som muligt. At spillet er proppet med nærmest uundgåelige kampe hver anden meter, du bevæger dig, gør det kun værre. Der skal nok være et godt argument for at spille Caligula Effect, hvis du altså af uansagelige årsager rigtig gerne vil spille et japansk rollespil om high school elever, der ikke er et Persona-spil. I Caligula Effect får du en tæt på meningsløs historie og et enormt klodset gameplay, mens du i Persona får det stik modsatte. Jeg tænker, jeg vælger det sidstnævnte. いい名前だね.